Kære patient, dette er en kort præsentation af søvn og vigtigheden af god søvnkvalitet under din indlæggelse. Derudover vil vi også præsentere, hvilke negative indvirkninger dårlig søvn kan have, hvad en god nattesøvn kan gøre ved din krop, samt nogle gode råd til at højne kvaliteten af din søvn. Du vil under din indlæggelse modtage en masse informationer, hvilket kan virke overvældende. Du skal pludselig tage stilling til en del afgørende valg. Du kan føle, at al den information, du modtager, er vigtigt, men er bange for, at du ikke har husket alt. Alle disse tanker og informationer fylder dit hoved, og før du ved af det, er der gået flere dage. Og disse dage er fyldt med alt andet end søvn, desværre. Den er i stedet fyldt med sygeplejersker, der måler dine værdier, læger, der snakker om behandling, med mere. Du kan også være en patient, som har været indlagt i længere tid. Du får at vide, at du ikke er rask nok til at komme hjem. Din udskrivelse bliver derfor udsat. Og vidste du, at manglende søvn kan have en negativ indvirkning på din krops modstandsevne over for sygdom og rehabilitering efter et sygdomsforløb? Dårlig søvn har en indvirkning på blandt andet følgende områder: immunforsvaret, helingsprocessen og hukommelsen. Derudover øges risikoen for følgende sygdomme: cancer, Alzheimer's, demens, diabetes og overvægt, blot for at tage nogle eksempler. Immunsystemet er kroppens våben mod infektioner, virus, bakterier og andre sygdomme. Naturlige dræberceller er dit immunsystems bedste våben mod sygdom. Når man sover, øges disse naturlige dræbercellers aktivitet, og sygdom bekæmpes hurtigere. Dette ved kroppen godt, hvorfra du ofte føler dig søvnig under sygdom. Men under indlæggelse kan mange forstyrrelser, utrygge rammer og tankemøller sætte en stop for din søvn. Og hvad sker der så? De naturlige dræbercellers aktivitet er stærkt nedsat, hvilket gør, at sygdommens egne celler blomstrer ind i din krop. Kort sagt, jo mindre søvn du får før og under sygdom, jo større er sandsynligheden for, at du bliver syg, og sygdomsperioden forlænges. Faktisk viser undersøgelser, at hvis man sover 5 timer eller mindre hver nat, har man infektionshyppighed, altså hvor hurtigt du bliver syg, på 50% mere, end hvis du sover 7 timer eller mere. Derfor er det vigtigt at få sovet under indlæggelsen. Her er 6 nøglefaktorer, som kan give dig et indblik i vigtigheden af god søvn. Her tænker vi på en søvncyklus på 8 timer. Det øger din kreativitet, gør dig fysisk mere attraktiv, øger din mæthedsfornemmelse, fjerner affaldsstoffer af din hjerne, som mindsker risiko for blandt andet demens, styrker dit immunforsvar og nedsætter risiko for kroniske sygdomme, og så er det med til at forlænge dine leveår. Måske virker det uoverskueligt at have fokus på søvn, når du skal indlægges, eller også tænker du slet ikke over din egen søvncyklus på grund af alt det pres, du føler. Men hvad kan du selv gøre under indlæggelsen for at forbedre din søvn? Vi vil nu nævne nogle gode råd til, hvordan du kan højne din søvnkvalitet. Her er 8 gode råd til at opnå en bedre søvn under indlæggelsen. Nummer 1. Undgå koffein og nikotin. Koffein, som forefindes i kaffe, cola, te og chokolade, opbevares i kroppen i op til 8 timer efter indtagelse. Da koffein har en opkvikkende virkning, anbefaler vi derfor at stoppe eller sænke indtaget efter kl. 17. Nikotin har en negativ indvirkning på rygere, da de ikke sover så tungt efter indtag af det. Man risikerer derfor at vågne tidligt, hvis man indtager nikotin tæt på ens sengetid. Nummer 2. Sørg for at få noget sollys om morgenen. Naturligt lys har en positiv indvirkning på vores søvncyklus, hvis man får noget af det i løbet af morgenen. Nummer 3. Undgå at tage en lur efter kl. 15. Sen lur på dagen kan påvirke ens evne til at falde i søvn om aftenen. Nummer 4. Din søvnhygiejne er grundstenen for en god søvn, så medbring gerne en pude eller tæppe for hjem, så du føler dig tryg og hjemme. Få luftet ud inden sengetid og skru ned for det skarpe lys. Nummer 5. Undgå at ligge vågen i sengen. Hvis du har forsøgt at falde i søvn, men det ikke er lykkedes for dig, og du ligger vågen i seng en time senere, så kom op. Stå op og gå lidt rundt på værelset eller gangen. Lav gerne nogle afslappende aktiviteter. Det hjælper. Nummer 6. Forsøg at være afslappet inden sengetid. For mange tanker og en rolig krop gør det svært at falde i søvn. En idé er derfor at skrive ens tanker ned, læse en bog eller lytte til musik for at blive afslappet. Nummer 7. Et varmt bad inden seng. Den faldende kropstemperatur efter et varmt bad er med til at gøre dig søvnig. Desuden er bad også et godt redskab til at få slappet af i musklerne. Nummer 8. Fjern eller afskærm dig for forstyrrende elementer. Forsøg så vidt muligt at undgå tv, mobil og tablet den sidste time inden seng. Det blå lys fra skærmene
har en negativ indvirkning på din evne til at falde i søvn. Læs hellere en god fysisk bog. Med disse råd bliver det måske ikke så uoverskueligt at opnå en god søvn. Din hverdag under indlæggelsen ser nu ikke længere så sort eller hvid ud. Vi håber, at med denne video du nu har en større forståelse for vigtigheden af din søvn og har fået nogle redskaber til at højne din egen søvnkvalitet. Sov godt!